det er dejligt at være indstillet til prisen. Ja. Har det været ude at læse lidt op, og det er altid rart at præsentere. Jeg kan godt lide at komme ud og præsentere mine bøger og læse op for folk og tale om mig selv. Men det er det bedste, at det er mulighed for at møde et andet publikum.